Yo! DJ Hi-Hat Productions! Ja! Jeg skulle helst fornemme mig der! DJ Hi-Hat er netop nu på bageren! Også mig, mand! Jeg har også hele dagen, de er ligeglade, jeg er for fan! Vi skider på dine regler! Vi spytter på din folk! Tror du det er for sjovt, DJ Hi-Hat? Ja, vi har også hele dagen, jeg har sagt det 2 gange! Yo! Er I klar på den her Productions? DJ Hi-Hat! Finger din kærest! Finger din kælling! Yo! DJ Hi-Hat! Fuck fresh! Fucker fresh, motherfucker! Fresh! Fresh, giv mig et flash! Yo! Ey! Yo! DJ Hi-Hat, ægte dansker! Ægte dansker! Ja! Ægte dansker! Ikke mig! Jeg har dine fingre op i din mors fis! DJ Hi-Hat, op i din mors fis! Papa jeg op i din søsters fis, man! Og Lennart! MC Lenny! Skud til Jens Bodum! Skud til din mamma, haha! Skud til alle de danskere, der bare gør sin ting, mand! Hvad videre? Ja, man, hvorfor ved ligesom os, man? Fuck haters! Og jeg er glad for alle mine fans, man! Hvad så? Jo, jeg ved godt, jeg er en producer, men lad mig høre her, hvordan jeg nu cruiser. Ja. For jeg er rimelig sej, hænger ud med en steg, det er din søsters kæreste. Fint, jeg finger helt nej. Okay, jeg får både gå for at fise. Og hvad kan du få en stor flise? Ned til din hovedblod, hvad skal der ske, yo? Du ved det ikke. Tag min pik, dog. Men det var fucking sygt. Du burde have den største ryg. Du burde have den sygeste rapper. Og så regerer det er dig, fætter. Vi er ikke rigtig fætter. Nej. Men vi stadig rimelig sej. Ja, det sagde godt lige dig. Ja, det er godt lige dig, mand. Jo, skud til alle dem på Nørrebro. Ja, ikke sådan noget. Ja, skud til Frøstløslejen Dueskole, mand. Skud til alle de andre. DJ Hi-Hat. Bubba J. Vi er ikke gay. Det er okay.